I dette forløb skal I efterligne en vaskemaskine. Når den vasker, starter den med at tage vand og sæbe ind. Så drejer tromlen frem og tilbage, hvorefter en pumpe tømmer maskinen for vand. Så starter centrifugeringen, hvor tromlen kører hurtigt rundt, og til sidst pumpes den sidste rest vand ud. I skal starte med at bygge denne opstilling ud fra byggevejledningen side 1-5. Motorbordet skal være opladet, og motoren forbindes til M1. I tænder det ved at trykke på den lille sorte afbryder. I slukker ved at trykke to gange. Så skal I lave et program, der får tromlen til at køre frem og tilbage. Først skal I gå ind i avanceret og indlæse en udvidelse, der hedder Wukong. Nu kører vasketromlen frem og tilbage, som vist her. Og her centrifugerer den. Så skal I montere en motor mere. Se vejledningen side 6. Vi forestiller os, at det er den pumpe, der pumper vandet ud i afløbet. Her skal I lave en såkaldt funktion, der får den nye motor til at køre. Da det skal gøres flere gange, er det nemlig smart at lave en funktion, som kaldes af hovedprogrammet. Det gør også programmet meget mere overskueligt. Nu skal jeg lave en sekvens, der vasker, tømmer vand ud, centrifugerer og tømmer det sidste vand ud. Så mangler vi en enhed, der kan lukke vand ind i maskinen. I virkeligheden åbnes der for en såkaldt magnetventil, men vi vil bruge en servomotor. Det er en motor, der kan dreje en bestemt vinkel mellem 0 og 180 grader. Den kan eventuelt være limet på en Lego-klods, og den kan forsynes med en skive, der viser, om der er åbent eller lukket for vandet. På side 7 i byggevejledningen kan I se, hvorledes I skal forbinde den. Så nu ser vores maskemaskine således ud. Og her kører den vaskeprocessen igennem. Måske lagde I mærke til, at lysdioderne på mikrobitten viser, hvor langt vi er nået i vasken. Her kan I lave en ekstra opgave, som får det til at virke. Til det formål er det igen smart at bruge en funktion. Her kaldes funktionen sammen med et tal, som ryger over en variabel, der hedder NUM, og som fortæller, hvilken linje af lysdioder, der skal lyse. Nu kan I finde udstyr og opgaver frem og gå i gang. God fornøjelse!